Hej. Nu vil jeg fortælle jer lidt om, hvordan man helt overordnet kan arbejde med scouting og meget simpelt styre de ting, de overordnede parametre, som man vurderer på sine spillere på, interne eller eksterne. Først og fremmest så foregår scoutingen jo via den app, vi har, der hedder 4Scout, og her kan man se, her er der fire overordnede kulturelle værdier. Der er performance, potential, flair og utilize teknik. Og så har man mulighed for at give en anbefaling. Man har også mulighed for at vælge nogle mere specifikke færdigheder for den enkelte position. Men det her er ligesom de fire overordnede kulturelle værdier. Og dem har man mulighed for at vurdere alle spillere på tværs af klub, position og aldersgruppe. Og den måde man styrer, hvad de her fire overordnede kulturelle værdier skal være, det er, at man går ind i sin talentbank. Nu er jeg i kalenderen, så går jeg op til højre her under mig, siger min konto. Og så scroller jeg lidt ned her, og så kan jeg se, der ligger de herinde. Performance, potential, flair og utilize teknik. Og dem kan jeg ændre ved at trykke rediger og give et nyt navn. Det er her, man kan styre, så det bliver 100% skræddersyet til lige præcis det, som man i sin klub eller organisation gerne vil vurdere spillere på. Det var det for nu. Tak.